stedet, når partiet selv har så mange svagheder, de konservative, de går stærkt i gang med at presse på lige præcis der, hvor der går ondt. Netop for at teste, om det her organisation overhovedet kan holde. Og så lige kort ord. Den britiske presse er kendt for at være temmelig skånselsløs i behandlinger i personsager. Altså den danske presse, garanti måske. Og det er Corbyn også blevet spurgt til. Han siger, ja, altså han er bange for, at tingene bliver meget sværere nu, fordi nu vil han også blive angrebet på sin person. Er det sandsynligt? Ja, det er helt vildt sandsynligt. Det er faktisk utroligt også et spørgsmål. Men jeg tror, han skal være mere bange for, hvordan de konservative kommer med en masse lovforslag, en masse legislation netop nu. Inden han får lov at definere sig selv, skal de konservative få lov at gøre det for ham. Og tak, fordi du redde et temmelig tåbeligt spørgsmål. Stjørn og Lars Trier Mogensen, tak fordi du var med. Ja. Vi slutter med, hvad man kunne kalde en ufrivillig hyldest til Jeremy Corbyn fra en noget uventet kant. Den kommer fra den meget lidt venstreorienterede amerikanske forretningsmand Donald Trump, som lige nu fører i kapløbet om at blive republikansk præsidentkandidat i USA. Trump har nemlig i dag tweetet et billede af Jeremy Corbyn i den tro, at manden på billedet skulle være far til en af Trumps støtter. Trumps kommentar til billedet lyder i al sin kortfattighed, great. Det var alt herfra. Vi melder os samme tid og sted om et døgns tid. Godnat.